Hej og velkommen. Jeg skal lige have fundet mig over på min iPad. Yes. Den var der. Sådan der. Og så over på plads med den. Og vi skal også lige starte vores halløj her. Sådan der. Så spiller det hele. Håber vi. Vi håber på det. Nå, men velkommen tilbage. Vi har fået lavet lidt her sidst. Den her. Og det her. Det er sådan en lille bog her. Og så fik vi puttet noget i her. Og vi fik puttet den her på her også. Så det er jo rigtig godt. Og så kan man sagtens skrive her ved siden af. Eller herovre, hvis man har lyst til det. På næste side. Der har jeg fundet, jeg lægger lige den her herop. Jeg har jo den der Tim Holst Dice, hvor jeg har lavet den her. Og den her hører vist også med til. Men i stedet for at have den med, altså have den lige her, så synes jeg det er flottest, at den lige har den her lille ekstra kant her væk. Så det jeg gør, det er at jeg bukker den ned her. Sværter den selvfølgelig her. Sådan der. Og så limer jeg den på. Og lad os så se, om min lim gider den her gang. Eller om den stadig er våd. Nu er der en dut på ude i spidsen. Det er typisk. Sådan der. Så. Nej, det gider den stadig ikke. Vi prøver lige en anden lim. Og ser, om den vil. Det er den her. Det er Art Glitter Glue. Og der er sådan en lille nål med her. Den skal man lige passe på med. Lad os se om den her vil meget bedre. Det vil den. Super. Så det gør vi bare sådan der. Så lægger vi den på her. Yes. Og så kunne man eventuelt lige prøve et stempel på her, måske. Lad os lige se, hvad vi har lige her i nærheden. Vi har lidt sådan nogle her stjerner her. Og vi har dem der. Lad os lige prøve med dem. Så er jeg lige for at give en lille smule farve der, måske. Vi skal lige have den her ned igen. Sådan der. Og så tager vi bare her. Må vi se, om vi kan få den på her. Det tror jeg godt, vi kan. Det kunne vi godt. Det blev da meget sødt. Og så tænker jeg, at vi måske lige tager den store her. Bare lige sådan. Så der kommer lidt. Ja. Og så lige her. Sådan der. Væk med den. Dut. Super. Det var ikke så længe, så skal jeg godt nok have ordnet alle mine stempler. De skal renses alle sammen. Fordi jeg har bare her i julens løb bare lige proppet dem ned i bare hurtigt. Og gået videre til den næste. Og det er jo ikke særlig godt jo. Fordi hvis det nu er, at jeg lige skal bruge en anden farve til noget her, så er det altså brunt eller sort. Det er sammen. Nå, den skal vi have heroppe i. Og så tænker jeg på, så kommer den der på den der. Klips der. Men først synes jeg lige, at vi skal finde på et eller andet at putte ned i her. Så lad os lige se, hvad vi kan finde på. Måske en appelsin her. Nej. Lad os lige se, hvad vi kan finde frem på Louise Heinzels gemmer her. Her. Jeg lægger den der op. Kan vi se her. De her er næsten for lyse. Den her måske vil være meget fin. Angel. Sådan der har vi en lille engel også her.
Ja. Det er bare synd, at de der tal på der, så kan man ikke rigtig se. Der skulle have været nogen uden tallene. Her er der en lille engel på. Hvad nu, hvis vi klipper det af her? Nej, det kan man ikke. Åh ja, men vi kan putte den på her sammen med her. Det gør vi lige. Så det vi gør, det er, at vi tager den lille af siderne her. Og laver hullet her. Sådan der. Og det gør vi også her. Sådan der. Fint. Og lægger vi lige dem her væk. Sådan der. Vi skal lige have sværte kanter. Helt fingeren ned i sværten. Åh ja. Hvorfor ikke? Så kan I bare se noget smart noget, vi så gør her. Og nu er det ret farveløst her, så jeg tænker, vi skal også lige have lidt farve ind. Fordi der er ikke rigtig noget farve her. Men det har vi på vores lille engel hernede. Der er noget blåt, og der er noget lyserødt. Og lad os se, om vi ikke kan finde noget i bunken herovre, som vi har brugt på nogle af de andre sider. Sådan der. Vi putter også lige noget spærte på den her. Gør lige sådan her lidt. Og lige også på modsatte side. Bare lige få en lille toning på det. Sådan der. Jeg tror, vi bruger den røde den her gang. Dem har vi masser af, det røde snor her. Det er jo kun stort set den grønne, jeg har brugt. Og så gør jeg det, at vi stikker den ind igennem begge to her. Sådan der. Der. Kom så. Yes. Kom så. Der. Måske ikke så meget. Så er det lidt tilbage her. Sådan. Og så tager vi den her. The little angel. Sådan her. Ja. Sådan der. Nej, kom lige igennem. Kom. Sådan der. Og så tager vi den her klipper her. Og så skal vi jo lige have fundet noget, vi lige kan binde rundt her. Lad os lige se. Jeg havde sådan en gavemærke her fra min kalendergave. Den 16. Og jeg tænker, vi måske lige kan bruge det. Skal vi se, om vi kan binde den op her? Det kan vi godt. Fordi så har vi noget guld her, vi har guld derovre. Og så passer det jo meget godt med det her guld her. Gul guld. Sådan der. Vikler den lige rundt en enkelt gang her. Sådan der. Og så laver vi en sløjfe her. Først en enkelt knude. Sådan der. Og så en sløjfe. Hvis vi kan komme til. Kom så, lille ven. Sådan der. Så har vi en lille gul guldsløjfe. Sådan der. Og den putter vi hernede i. Med vores lille engel udenpå. Og den putter vi ind her. Det vil sige, nu har vi noget lyserødt,
vi har noget blåt, vi har noget guld, og vi har noget rød. Og så skal vi også lige have noget herover også. Og jeg tænker, at vi bruger den samme her, som vi har gjort på nogle af de andre stykker papir. Eller andre sider hedder det. Jeg tænker måske lige hernede. Bare lige en enkelt gang. Første gang, og så lige ind i midten her. Og lige ind til inden i midten. Sådan der. Og det kan vi så også lige herop. Og læg mærke til papiret. Det var det, hun havde lavet til mig. Nu har jeg glemt navnet. Jeg havde den lige. Undskyld, vi har glemt dit navn. Men jeg har fået en masse lækre ting af hende. Og jeg har næsten lige vist det. Undskyld mange gange. Det er slet ikke med vilje, at jeg gør det. Så tager vi lige her. Det var... Ej, hvor er det pinligt. Nå, jeg skal nok komme på dit navn lige om lidt, fordi jeg kender dig. Men du ved selv, hvem du er. Og jeg har også nævnt dig flere gange i bogen her. Nå, vi går over til den næste side her, fordi det her, det synes jeg bare skulle være... Nej, vel lige lidt. Vi kan godt lige få lidt på her også. Det er det der skrivefelt, som hun også gemmer med. Hun gemmer lidt forskelligt. Og det var bare så sødt af hende. Det var super sødt af dig. Jeg skal lige se, om vi kan finde et eller andet, der kan matche her også. Med det der julehalløj her. Og det kan jeg da faktisk, fordi jeg ved, jeg har lige købt noget her. Der kommer til, eller der matcher her. Bare se løjer her. Jeg har købt stjerner. Og så pullet den her med. Og den her pullet med. Sådan synes jeg da lige, vi skulle bruge også i dag. Nu går jeg altså ind på min telefon her. Jeg går lige herover. Der er så mange, der har skrevet til mig her på det sidste, og det er helt vildt. Der, det er Tina. Undskyld, Tina. Dit navn, det var bare fuldstændig klittet ud. En gang imellem, så glemmer jeg det svære, og det er rigtig irriterende, og jeg gør det simpelthen ikke med vilje. Jeg er så ked af det. Se her, der er også en her, også med her. Jeg tænkte, den skulle vi måske også lige prøve. Bare lige sådan. Okay, det kan man ikke se så tydeligt. Måske herovre. Lad os prøve at se. Det ser da meget godt ud. Måske bare ikke lige på de linjerede her. Pyt. Det kunne vi have gjort heroppe. Men der kan vi prøve at putte det her på. Ja. Det ser rigtig godt ud. Sådan der. Ej, det ser også godt ud. Nå, videre til næste side. Der har vi sådan en her. Den synes jeg bare, vi har lavet en gang før, har vi ikke det? Det kan jeg sgu ikke huske nu. Lad mig lige kigge her. Hurtigt. Lige her. Ikke der. Det er næsten noget i stil med her. Lad os lige kigge.
Nej, det har vi så ikke. Det synes jeg bare lige, jeg havde. Nej. Okay. Men vi skulle også lige have noget farve ind her på en eller anden måde. Så jeg tænker, vi måske tager den røde her. Og putter bagpå her også. Sådan, så vi har noget blonde på. Så længe det bare ikke bliver blonde på hver eneste stykke papir, så går det nok. Eller side, eller hvad det hedder. Så er det okay. Den lægger vi lige heroppe i. Vi laver den her lige om lidt. Ikke den der. Så tager vi den her Fabri-Tac. Den kan også hedde 1, 2, 3. Rigtig side det her. Sådan der. Jeg kan lige have noget mere under her. Selvom man kunne bare have klippet den af, men det gør ikke noget. Kan man ikke rigtig sige den der. Skidt pyt med det. Vi skulle have noget farve ind. Det var det, vi blev enige om. Så vi har noget farve her også. Og lad mig se. Vi kunne godt lægge måske noget blåt ind her. Der er noget blåt på der. Jeg holder lige her. Jeg har sådan en krukke her. Prøv lige den her ind under. Helt ud til. Hvor jeg har en masse rester ned i. Og du kunne lige se, at jeg havde noget blåt her. Og det sidder fast med et eller andet. Lad os lige prøve at se, om vi kan skille det ad. Jeg tror jeg godt, vi kan. Jeg ved ikke lige helt, hvorfor jeg har gjort det her. Det er noget underligt, når jeg lavede her. Nå. Jeg har nok tænkt, det er nok bare en restlæs på den væg. Men den her fine blå her, jeg tænkte, det kunne vi jo godt lige putte på hernede. Bare sådan et lille stykke. Det behøver ikke at være det hele vilde. Sådan der, og lad os se, om vi så ikke kan finde et eller andet herovre, som der ville være meget pænt til. Nej, der er ikke rigtig noget her. Lad os se her. Ved I hvad, vi kan lige klippe den der blomst ud der. Det er det, vi kan. Sådan der. Så sidder der også lidt lysrødt inde i. Det er fint nok. Nu klipper jeg kun lige de blå blomster her. Så jeg ikke får noget af det grønne med her. Kun lige lidt. Og så lyserød her. Sådan der. Nej, jeg tror vi klipper det grønne og det lyserøde væk. Det så ikke så godt ud. Sådan. Og så den her indenunder. Det er sådan en dut der på igen. Det skal man lige huske at fjerne. Vi glemte at putte den her ind under.
Vad är det här? Sådan. Det kunne man godt gøre. Så kom der lige lidt blot i her. Man kunne også lægge det herover måske. Kan vi se. Måske bare lige tage lidt af det blå her. Ikke for meget af det grønne. Så meget det lyserøde her. Sådan der. Sådan. Så. Har vi noget, der går igen her. Super. Bare med at få det til at spille sammen på alle sider. Eller på de sider, der er fremme. Putte lige min nål ned i her. Og dutten på der. Dut. Yes. Så gik det lige 20 minutter i dag. Nå. Vi skal have lavet en sådan en her. Kuvert-agtigt noget. Og der tænker vi måske tager... lad os se. Ved I hvad, jeg har faktisk fået nogle noder af Helle i pakkekalender. Lad mig lige prøve at finde en pakke her. Jeg ved så bare ikke, hvad der er op og ned her. Så det bliver bare sådan, som jeg synes. Så vi tager den bag i her. Sådan der. Tag lige min blyant. Så fandt jeg også lige en skridt på vejen. Sådan der. Oh. Jeg ser, hvordan man skal bukke det. Man bare lige laver sådan en streg her. Jeg lægger den her med. Og smider blyeren her. Og så klipper jeg lige ud her. Jeg skal klippe ned her. Jeg bruger lige først den her ene vej her. Nej, vi kan tage vores... Det her op her. Det vil falde til det rigtigt. Man skal bare lige passe på med at trykke for hårdt. Den her bås opad. Den her bås ind. Sådan.
der oder der Bürgerschrunde. Der ist ja wieder weg gegangen. Den fylder sig meget på bordet. Kom så ned, lille vand. Ja, det gider ikke. Sådan der. Nå, lad os se. Jeg skal lige have klippet noget af den her, ikke, kan jeg se. Hvorfor den der flap skal være på, det er fordi, den skal sidde ud over kanten her. Og holde på det der papir der. Jeg synes, at jeg klipper lidt mere af. Så tror jeg, den er der. Yes. Så var den der. Hvordan ser det her ud? Det ser ret grimt ud, faktisk. Sådan der. Og den der, der er rigtigt. Der. Og der. Yes. Og den der der. Super. Så smider vi det her småskrammel ud her. Det lyder som om, at de er ved at springe vores postkasser derude. Det er sådan en, der kommer op. Nå, det man så gør her. Der er vi. Vi skal lige svært først. Det er bare som om, det er lige uden for vores vindue her. Det er lidt irriterende. Og det er altid så sent om aftenen, at de gør det. Okay, nu klokken er ikke vildt mange lige nu, men de plejer altid at gøre det sent. Vi har også lige have gjort det på den her side her. Som er flappen. Så vil jeg også i den anden vej her. Sådan der. Og på den hernede. Så. Og lige her. Lige herinde i os. Og hernede. Og her. Og så har vi også gjort det alle kanter. Sådan der. Så ligger et eller andet hernede i. Jeg ved ikke, hvad det er. Pas. Jeg ved det ikke. Så tager vi lige den her. Så vender jeg den lige om her. Og slimer jeg den. Kun på det her stykke, der er her. Hov, kom til lidt lige her. Bare her. Og så lige hernede, som er bunden. Der. Så spukker vi den om her. Vipper den her op og lige trykker ned her.
sådan der. Og hernede. Og så tager vi også lige hår og putter noget lim på her. Og den havde vi da godt nok ikke lige på sværdet, kan jeg se. Jeg synes ellers, jeg har været alle vejen. Nå, det gør ikke så meget. Og nu fik jeg den her ind på kat side. Så vi skal bytte om på det her. Og ja. Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre? Vi kan rykke det her herover. Det kan vi faktisk godt. Jeg kan lige have den her klips med her. Ja, for vi har heller ikke noget derinde bagved. Super, så gør vi det. Så klipper vi lige op. Sådan der. Og så tager vi, hvad er der om bag? Det lige meget. Den her har vi jo lavet som nogle af de første, den her. Så den sætter vi bare her. Jeg tager en af mine guldklipse her. Og sætter ind her. Der. Fordi så kan jeg nemlig have den her, der flapper ud. Så har vi også snuder der. Det var jo ikke så godt. Nej. Det gør vi ikke. Vi sætter den her her. Og den her her alligevel. Jeg skal lige kigge, hvad vi så kan putte på her i stedet for. Kan vi se. Der har jeg. Nej. Der kan vi heller ikke have den. Det er typisk, når man laver noget en kærte side, ikke? Her kan den være. Men så skal den der jo bare bruges der. Det var ikke så godt. Det vil vi bare skal klistre den på her så. For lige at give det noget støtte her. Lad mig se. Nej, jeg putter den her. Så en klips. Sådan der. Og den her, den tager vi af. Vi sætter den her hernede i. Ellers så tror jeg, vi gør det sådan her, at vi... Hold da op, der er godt nok kommet lim ud over det hele her. Det ved jeg ikke lige, hvad der er sket her. Igen. Så det ikke også bliver for varmt. Og så tager vi det her ned. Tager vi dem her, og vi tager nogle stjerner her måske. Lad os se. Sådan der. Det putter vi også herover.
Koriander. Smukt. Så tager vi blomsterne herover. Det gør jo ikke nogen, der er nogle ekstra skrivefelter eller skrivesider. Det gør jo ikke noget. Det kan man altid bruge. Hvor man også selv kan klistre et eller andet ind i, hvis man vil det jo. Det ser rigtig godt ud, det her. Så. Det blev fint. Det blev faktisk rigtig, rigtig fint. Det er bare super, super godt. Lad os se. Vil det være pænt med en lille lomme hernede? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg tror, vi lader det være sådan her. Det er rigtig, rigtig flot nemlig. Så er det den her. Jeg tænker, at vi kan prøve at lave det som en lomme, og få ligesom at give noget mere stabilitet på den her. Så det vi gør, det er, at vi tager vores hullehalløj her. Nu skal vi se, hvad på en af siderne vi vil have frem af her. Jeg vil gerne have den her, tror jeg. Så tager vi cirka på midten. Og så tager jeg igen her. Og igen på den anden side. Sådan der, så har vi en sjov åbning her. Det blev godt nok ikke helt på midten, vel? Men plus minus det løs. Vi sværter så lige kanterne her. Det er sådan noget, vi lurer på. Vi mangler jo heldigvis ikke så mange sider. Så det er dejligt. Sådan der. Den klister vi lige på med det samme. Og jeg tror i den forbindelse, at jeg bruger lige det der FabriTac. Jeg kan se, der er en, der har skrevet til mig. Den fjerner vi lige, så det ikke distraherer nogen. Ekstra lag her. Også fordi, at det skal jo gerne kunne holde på det der sarte papir, jeg har her. Det er jo noget papir, jeg selv har lavet, det der kaffepapir. Så vi tager den lige lidt inden. Så lige rundt her. Det er stadig svært at se her. Sådan der. Så giver det noget mere stabilitet der i hvert fald. Det smager godt. Og så er der den her. Som vi også har lavet for lang tid siden. Jeg tror, at vi sætter den direkte ind på siden her. Måske lidt længere ude her. Og så kan vi bruge det som en lomme også der. Det tror jeg, vi gør. Hvad er det, jeg har her? Det er den der. Nej. Så bliver den nok nødt til bare at blive sat ind sådan her.
Det er stige på den fjerne, den der lomme der. Den her. Det er jo ikke særlig pænt. Prøv at se, om jeg kan klippe det af. Sådan her. Det fjerner vi lige. Kan vi se. Så kan vi godt sætte den ud til. Det kan vi godt. Vi putter den her på. Sådan der. Super, vi skal lige have noget ind i her. Jeg kan ikke helt huske, hvorfor jeg har puttet den der pose i også herinde. Men det må jeg jo lige kigge på bagefter, jo. Nå, lad os lige se. Vi skulle finde noget til at putte ind her. Men der var der den her. Der. Med julemanden. Lad os putte ham på. Måske lige klippe den en tand mindre her, kan jeg se. Sådan der. Ja, og så måske klippe den lige. Det er, når man jeg bliver ved med at prøve at se, om jeg kan klippe lige, så er der ikke noget tilbage. Ah, ja, den er da meget god. Og nu har vi lidt grønt her, så jeg tænker, at vi putter lige noget ekstra grønt rundt omkring her. Vi spørger dig også lige her. Jeg har godt mærke på mig selv, at nu vil jeg bare gerne være færdig med den her. Jeg skulle også helst gerne være færdig med den inden juleaften, jo. Jeg har også noget her fra hele af. Jeg tænker på, at vi også lige kunne kigge på, måske. Jeg har den her grønne her. Lad os lige prøve at se, om vi kan gøre det på bagsiden her. Med den her. Jeg tager lige en anden af dem her. Og lige for en sikkerheds skyld. Jeg tager den her guldfarve her. Det ser da rigtig godt ud, det her. Jeg kan bare lige have det lagt, sådan, så det ligger lige på. Sådan der. Åh, det ser altså rigtig godt ud. Vi kan lige prøve at se, om vi kan putte lidt på her også. Der er nogle mennesker der, der dytter. Kunne I nok høre? Lad mig se. Vi får den til at hænge fast der også. Det er måske så lige putt noget ekstra på her. Sådan der. Og det ser også godt ud. Super. Super fedt. Jeg skal også lige have lidt herop. Sådan der. Ej, hvor godt. Det kan jeg godt lide.
Og det fik vi så også bag på den her. Og der kan man jo stadig skrive bag på jo, hvis det er det, man gerne vil. Kan vi få den ind her? Måske. Nu prøver jeg jo ekstra meget lige på jo. Sådan, det kan være sådan. Måske prøve en lille tap på. Men jeg vil også gerne have noget af det her på. Jeg tror, vi tager sådan en lang en den her gang. Jeg er heldigvis med, hvor det kommer fra. Så det er ikke noget, der bare lige forsvinder. Og så er det min lille pensel her. Jeg har den lige herovre på, tror jeg. Jeg kunne selvfølgelig også bare putte det på papiret først, og så bare lagt nogen på. I stedet for. Men jeg kan godt lide at gøre det besværligt for mig selv, kan I nok sige. Så har vi jo guld både på den ene side og på den anden side. Så det er rigtig, rigtig godt. Det er super. Super duper, Mr. Cooper. Den bliver altså rigtig fin, den her journal her. Sådan der. Så tager vi næste side. Bliver vi færdige her? Ja. Og her. Ja. Og så havde jeg den her. Jeg mener, at den stammer fra Nick the Booksmith. Men jeg er ikke helt 100% om det er hende. Men jeg synes da helt klart, at vi skal dekorere den. Kan vi lige se her, om vi kan få en anden farve på. Den anden var jo lidt mere grøn, synes jeg. Kan jeg ikke. Det er lige meget. Kan jeg vide, om det var sådan, jeg så havde tænkt, at den skulle være med den der lomme udenpå her. Så jeg kan putte dem her ned i. Det kan den i hvert fald godt. Ved I hvad, det gør vi. Så kan vi lave det som en flap måske. Så vi den fast der. Vi prøver lige at se, om vi kan. Du er ikke sikker, at vi kan. Godt have den vej der, så er det den her vej. Det er svært. Og hvordan man lige skal placere den. Den marker. Pia, du er på den forkerte side. Det er den her vej, den skal vende jo. Nå, så prøver vi at lægge den sådan her. Og så bukker vi kanten ned her. Sådan der. Og så kan vi bukke den op og tage den der ud. Ta-ta! Super! Nu kan vi lige putte det op i, så finder den vej. De kan lige nøje, de være der. Var det timet til rettelagt, eller var det bare timet til rettelagt? Vi siger det timet til rettelagt. Nå, vi skal lige have limet her. Der, og så her.
Hvis I går ind på Nick the Booksmith, så har hun rigtig mange ting, man kan printe ud og bruge i sine journals. Jeg synes, det har været en stor hjælp for mig. Og hvis man går ind i nogle af de andre junk journals i USA og Amerika og hvad de ellers hedder, hvor der står noget med printable. Det vil sige, så kan man printe alt det, man vil. Og det er rigtig godt. Der er en masse, der lægger en masse ting ind i. Så har vi også en lille lomme her. Og nu har vi jo den der klip der, så vi putter den her klip ind her. Sådan der. Og så tror jeg, vi skal prøve at putte et eller andet herned på. Lad mig se, hvad jeg har. Jeg har sådan noget her. Ej. Så kigger vi altså lige over på Louise's egen her. Winter Wonderland. Og så en appelsin på. Lad os gøre det. Vi prøver. Og så vil der godt nok også være meget. Eller noget meget hedder det. Allerede. Skal vi selvfølgelig lige have det til at sidde rigtigt. Og så i det der plastik, halløj. Sådan der. Og så vil jeg se den her. Jeg blev helt grøn på armen. Jeg fik lige lagt min arm op i det her. Oh my god. Det ser meget fint ud. But. Yes. Og så tager vi lige nogle af hendes. Af dem her. Og den tror jeg lige vil svære der også er. Den putter vi ind her. Sådan der. Vi laver lige et hul i den. Og vi tager den store den her gang. Sådan der. Og nu vi har noget rød herover, så tager vi noget rødt bånd til den der. Og det har vi en del af her. Sådan der. Lad os lige se. Det kunne være, vi skulle måske have taget en blomst på i stedet for. Skidt fedt med det. Vi kan lave et eller andet derovre. I stedet for. Vi lægger den dobbelt. Og kører den ind bagfra. Sådan der. Og klipper lige den anden af her. Og det er jo det her bånd her, jeg selv har indfarvet i en af de første film i den her kategori her. Eller serie, eller hvad det hedder. Sådan der. Så har vi også den klar. Der. Ta-ta! Det kører bare på skinner nu. Lad os se. Så har vi den her. Og der er en lomme ned her, og en lomme ned her med en lille tag i. Den tror jeg altså ikke kan nå i dag.
Nej, der er kun 6 minutter tilbage. Jeg tror, vi stopper her. Og så laver vi den næste gang. Så laver vi den der. Og så laver vi lige de her. Nej, dem kan vi også lave til sidst. Vi kan lave den der lomme der. Og hvad har vi så? Kan vi kigge på, om vi kan få lavet et eller andet der til os. Og så har vi det her. Og så skal jeg have en blonde på, kan jeg se. Yes. Så det er ikke så mange sider, vi mangler igen. Håber, vi skal også lige ind og have lavet et eller andet med den her lomme her. Som vi fik ødelagt her. Yes, det kigger vi på. Vi kigger på det. Vi er kommet hertil. Nu vil jeg rydde op. Og så vil jeg sige tak for i dag. Og pas nu godt på jer selv og på hinanden. Der er nemlig ikke andre, der gør det. Og husk nu, hvis du ikke allerede abonnerer på min kanal, så lige hernede under her. Der kan du trykke på abonner. Og så får du besked lige så snart, at jeg lægger noget op. Og det gør du netop ved, at du tager den lige ved siden af, hvor der er din klokke. Og du trykker på den, så har du 3 valgmuligheder. En, at du ser den hele tiden. En, der siger kun de vigtige, og nogen, så kommer den slet ikke op. Det bestemmer du helt selv jo. Det er det, der er smart. Men ha' en dejlig dag. Vi ses. Hej hej.